Hej, jeg hedder Mikkel. Og jeg hedder Rosabella, og vi vil gerne præsentere Handelsmart. Handelsmart er en løsning på et problem, som næsten alle danskere mærker i hverdagen. Det er nemlig stigende dagligvarepriser og et manglende overblik over, hvor det faktisk er billigst og lettest at handle. Ja, så vi forbrugere, vi forventes i dag at kunne hoppe imellem både Netto-appen, Rema 1000-appen, Coop-appen, Føtex-appen og så videre. Der er tilbudsaviser og lokale butikker, der laver opslag på Facebook og andre sociale medier, men der er ikke noget samlet overblik, og det gør, at vores indkøb de bliver tidskrævende, de bliver uoverskuelige og ja, ofte meget dyrere end nødvendigt. Vi har faktisk lavet vores egen lille beregning, der viser, at der er 16% forskel på den billigste og den dyreste sted at tage hen og handle sine dagligvarer. Det svarer bare lige hurtigt sagt her til 360 kroner per person per måned, og det løber altså op i rigtig mange penge i løbet af et år. Og tænk så på en hel børnefamilie, hvis vi også har dem med. Så derfor så har vi altså samlet alt et sted. Handelsmart den viser realtidspriser på både datovarer, lokale tilbud og beregner hvor man kan handle billigst ud fra ens lokation. Den kan endda foreslå en fordeling på flere butikker, hvis det skulle give en ekstra besparelse. Så målet det er simpelt, vi vil gerne gøre hverdagen billigere, nemmere og mere bæredygtig. Lige nu står vi et sted, hvor vi allerede har udviklet en simpel kodeprototype, og den beviser, at teknologien den fungerer. Både til at hente data, men også til at beregne den billigste indkøbstur. Vi har også gennemført nogle voxpop-interviews, vi har lavet nogle dybdeinterviews, og så har vi lavet en tidlig benchmark-analyse. Og alt sammen viser tydeligt, at forbrugerne er trætte af den her fragmentering, og efterspørger alle sammen et samlet overblik. Ja, teamet bag den her løsning, det er så Rosa. Ja, som sagt hedder jeg Rosa og går på Designskolen i Kolding, hvor at jeg altså arbejder med brands, trends og et visuel identitet. Og jeg selv hedder Mikkel, jeg læser innovation og entrepreneurship, og jeg står for forretningsudvikling, laver nogle undersøgelser, laver konceptet og står også for partnerskaber. Og så har vi Nora og Marthan, som begge læser data science og står for algoritmer, data scraping og alle de her mere tekniske beregner på big data. Så har vi også Levente, som studerer IT product design, og han udvikler UX og UI prototyper. Og sidst men ikke mindst, så har vi en af mine gode venner, jeg fik på et udlandsophold, som er med online. Han hedder Lauro, og han er uddannet til at lave apps, så han vil på et tidspunkt, når det er klar til for eksempel at skulle på App Store, vil han kunne lave det klart dertil og lave hele den her IT-arkitektur og implementering. Så med det her mikrolegat, der kan vi færdiggøre vores MVP-teste med forbrugere i Kolding, og så tage det første skridt mod et samlet prisoverblik, der faktisk virker i virkeligheden. Og vi vil rigtig hurtigt også kunne brede den her løsning ud til hele Danmark. Så vi er i hvert fald en del af holdet bag ved Handelsmart, og hvis man gør dagligvareindkøb smartere, billigere og langt mere overskueligt for alle danskere. Tusind tak for jeres tid.